over til venstre ned i anden gear, og kig på dem derovre. Hvis de blinker, så er det fordi, de skal ud. Det gør de to, så dem kan du godt køre videre, og det er godt, du stadig kigger lidt på dem. Du må ikke stole 100% på dem. Når så du kommer her frem, så holder du dig ude mod kantstenen. Op lige herude, ja. Det er rigtigt. Sådan. Og her, der orienterer du dig til højre. Til tegn. Plus tegngivning. Ja, sådan. Og lige inden du kører ud, så blinker du, eller der orienterer du dig igen. Yes. Og så accelererer du op til 80 med det samme. Sådan at den savkøkken ikke falder i søvn. Sådan. Venstre, eller ja, i yderste venstre vognbane, ikke? Godt ned med farten, anden gear, og så holder du øje over til venstre derovre, om der er nogen. Hvis der ikke er nogen, så kører vi ind i rundkørslen. Yes. Når så du kommer hen til skiltet med Frederiksværk, der skal du orientere dig og give tegn til højre. Og så holder du dig herude, fordi de der hvide linjer, dem vil vi gerne lige udenom. Så tegngivning. Godt. Yes, sådan. Det er godt. Det er ligesom det skal være. Og igen, accelerer op til det, du må køre.